Hey, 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 folks. Inu in dag. Inu in dollar. Jeg har egentlig ikke særlig meget tid til at spille, men jeg skal ind i seng. Jeg skal være i seng sådan en halv time siden. Skal det ikke. Jeg er gammel nok til at blive søvn, men du ved. Jeg fik gerne. Og så gammel nok til at have ansvaret for min sengtid. Og jeg vil gerne i seng sådan... Jeg skal stadig op klokken 7 om morgenen. Meningen er, at jeg går i seng klokken 12. Så har jeg shit tid, så jeg skal på 7 timer. Hvad er det for set? Tror jeg. Sådan nok 6, fordi det tager mig fucks endnu tid at gå i seng. Det er sådan, hvad hedder det, så... Nej, jeg skal ikke søvne. Det er ikke særlig fun. Anyway. Jeg har alligevel bare igen at spille noget, hvad hedder det, Pure Vessel, det er sjovt. Så det var sådan et tune, det er ikke engang sådan særlig sejt. Jeg vil gerne klare den rating snart, det er sådan en funny side quest det her. Fordi jeg skal lige vel lære at kæmpe mod en fucking god. Og så kan jeg gøre det uden sådan en charm, så jeg ikke har quick nail og det der. Det er basically bare være ydmyg. Så er det all bindings alligevel. Ah, oh fuck, det ramte. Jeg var da langt til. Jeg havde bare lyst til at komme ud til at lide. Jeg burde nok at hele det, men det er godt. Og Grossman kunne egentlig godt fuck mig op. Sådan når jeg har to hurtigt op. Det er sådan en af de der cheesy bøder, når rammer den. Eller den rammer der hurtigt hurtigt, og så kører det ned i sådan en spikes. Jeg tror jeg bare lige skal undgå det lidt. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke får skole. Det var jeg helt vildt. Play it safe, du ved. Jeg vandt ikke over Pyrrhus, det stod indtil. Jeg fucking tabte. Det gør trist, tænkte jeg. Jeg mener, det var... Jeg er ret spørgsmål, men jeg har spillet D&D hele dagen. Og det er noget, du ved. Lang tid. Første gang i lang tid. Og det var meget aktivt. Oh shit. Jeg så ikke, hvordan jeg kiggede ikke rigtig efter det. Det var bare exhausting, fordi jeg skulle spille så længe. Og jeg var ret aktiv gennem hele spillet, så meget jeg skulle bare improvisere. Fordi jeg var også, oh, okay, de her ting til at angribe dragen, der var fint op. Det kan jeg godt gøre, jeg har planlagt den super for nice. Jeg tænker godt, at det kræver, at det bare et hejs, og det er at stabe min smut, ikke rent faktisk dræbe den. Men, oh fuck, hvorfor gjorde jeg det? Jeg kan ikke smage op tæt på væggen, så jeg vidste ikke rigtig, at jeg kunne crash den anden side af ham. Så det nok ikke var den bedste idé. Anyway. Det gjorde jeg så, det var lige for meget, at vi de spillede op på en lidt kaotisk måde. Ja, så var det sådan, at vi spillede med sådan en to forskellige scenarier på en gang. Og den ene, hun tog, at vi distraherede dragen, og vi kunne flyve rundt, og hvad hedder det, på den løb. Og de andre ville så gå ind og stjæle dens ting, right? Og så ville der ske ting, hvis de gjorde det, og jeg prøvede at gøre sådan en tidsting, okay. Du prøver at løbe væk, du prøver at fange dig, og give den tid, så du skyde dragen, og holde det rest. Okay, så du er død, fordi du kunne ikke rigtig gøre noget. Den de fløj væk fra hunden. Og så gik den bare op på det, og begyndte at bevæge sin hule, og så sådan, ah shit, fuck. Begyndte at gå tættere på den, så den fik en chance for at ramme den, så den ville ikke længere flygte. Så ramte den nu. Gjorde 16 P6 fire, der var pludselig breath attack. Og fik dem brood, de redde på, en kæmpe stor fugl. Det kan bare ud af wild shape, det begyndte at falde sammen. Det er en gruppe, blev næsten nok, og så mens de faldt, blev til en fugl igen. Blev tabt igen af endnu en breath attack, og begyndte at falde igen, det var forfærdeligt. De nåede lige ret filer med luften, så han kunne nå at fjerne det, og sådan, reducere deres fald. Så det var meget kaotisk. Alle mens de andre bare sådan gik i deres hule og chillede, og bare sammen blev guldvind. Der er en masse guld. Fucking guld. Der var 10.000 guld i, hvad hedder det, lave. Men nu kunne jeg samle sådan 400 af det. Det blev kind of funny. Der var sådan, vi snakkede også lidt om, at der var ikke sådan en speciel store reward. Ja, jeg gør det. De fik, der var sådan en kiste, hvor der var noget inde i. Og sådan en ting havde de allerede, at der var sådan en key item for at progresse i loven. Men de havde allerede en, det var bare en kopier, der vidste man ikke. Det var lidt den anden de fik, det var sådan lidt mere en sidequest, så det var mindre nødvendigt. Begge de her ting var en sidequest. Men det var, jeg skulle købe på mindst én sidequest, for at vide det. Sådan, vinde, I guess, at komme videre i kampagnen. Og de valgte bare begge. Så det er sådan, at jeg fik ikke smået af det. Men hvis de havde dræbt dragen og fået masser af tid til at tage løb, så ville de få 10.000 kroner. Jeg vil ikke sige, at der var ikke nogen reward. De fik bare ikke den reward.
Er det i morgen eller hvad? Yeah. Held og lykke. Godnat. Hvad er der til min mor? Hun er bedre med lykke til min mor. Husk og like. Lille, hvad hedder det, på reference til min lillebror. Wow. Anyway, så ja, det var også originalt tiltænkt, at vi skulle få en level, når vi stopper down. Jeg ved ikke, at det er ret vigtigt, at det er specielt, at det er der er noget nyt ind. De har fået en ny abilities for nylig alligevel. Så det er ikke nødvendigt, at de bliver der. Og så venter jeg til et tidspunkt, hvor de kan få en anden sighting, hvor de kan få det. Det var så jeg var lidt gammel med levels i lang tid nu, hvor jeg bare giver dem en rode, når du står på bunden. Og jeg bare, nå, jeg troede, de gik hen til en zoologisk have og ødelagde den. Ja, hvad skal du level? Udrunde det, der er sket. Jeg ved ikke, om det var hvert level, dog. Det var dog en mission, der fik en fucking sådan mindfølge konge. Eller leder, for man kan hele tiden lide folk. Fuck, oh, what the fuck, er vi at tabe? Han har været så zonet ud i det, det er crazy. Ha. I guess, nu kan jeg få lov til at sove. Jeg kan lige høre sporene her. Men nej, det er for langt. Jeg kan lige på den der bench der, så jeg starter herovre op. Det er irriterende ikke at starte herovre. Well. Vi ses.